Elsker du en for udseendet, der kaldes det besættelse? Elsker du en for venlighed, er det beundring? Elsker du en for penge, er det interesse? Elsker du en, fordi de elsker dig, er det empati? Elsker du en trods fejl, er det ægte accept? Elsker du en i tykt og tyndt, er det engagement? Elsker du en for sind og viden, er det intellektuel tiltrækning? Elsker du en dybt, selv adskilt, er det følelsesmæssig forbindelse? Elsker du en og sætter deres lykke først, er det uselviskhed? Elsker du en for deres humor, er det latterbaseret hengivenhed? Elsker du en for fælles minder, er det nostalgisk kærlighed? Er du i tvivl om du elsker en, er det helt sikkert kærlighed? Vokser din omsorg dagligt, bliver kærligheden stærkere. Fylder de dine tanker i fravær, bliver kærligheden konstant. Kan du ikke se en fremtid uden dem, er kærligheden en del af dig.